かま昭和わりそがみやごかちごあわらりそみかま昭和わらりそがみやごかちごあわらりさほOm vinteren var der ofte nogen, som ikke havde det så godt økonomisk, hvis de havde fået spist deres forråd. Og mine forældre, de havde altid en hel masse tørkød og spæk og sådan noget. Så inviterede de gamle om aftenen. Så lagde de gamle papir, eller hvad det kan være, på gulvet, og der lagde de så tørkød og spæk og sådan noget. Og de gamle satte sig på gulvet og spiste. Og så når de var blevet mætte, så ræbede de, og så skulle de have kaffe. Og der fortalte de så historier, og så sagde mine forældre altid, i seng! Det er ikke noget for børn, men det kan være, jeg tænker tit på, mine forældre gemte måske fortællinger, som de ikke kunne fortælle videre til os børn. Og det er rigtig ærgerligt. Ikiyanakang singa kakiyama tupi utakiwaka nadanak singa tupi na pammet mayimeng okokot. De bedste fortæller, det var faktisk ud over Krasimiu, det er Ilorbat, der hvor Juliane stammede fra. De havde fantastiske fortællinger. Hun var uudtømmelig. Hun er nok den, jeg har flest bånd med. Så oplevede hun jo også den allerførste månerejse i fjernsynet. Der kom hun til at tænke på igen hendes mosters historie om en månerejse. Mangi var rar. Det er en søn af Mangi. Han havde jo også hørt så mange, der har været på månen. Og så ville han også gerne til månen. Det gjorde han så bare. Han rejste til månen. Og han var så deroppe hos månen en tid. Så skulle han tilbage til jorden. Og så sagde månemanden, på vej mellem månen og jorden, der bor en skrækkelig kvinde. Hende må du endelig ikke besøge, for hun tager indvoldene af de besøgende. Nå. Og så begyndte han på sin hjemrejse, og tænkte, hvorfor skulle jeg dog ikke besøge hende? Jeg kan lære på, at jeg skal lære på. Den er jo
Kivakkes ämsäätilu, kaniivin asuaskum säätilu, nelikäämnu nivingallu, älmit nipikangittu. Nelikäätäk, sapangat, ja kivakinguan, sapangat. Älmit idosangikka, nelikäätäk, sapangat, ja kivakinguan, sapangat. Uuminappattak, sikim idosikikkami, kivyangikkaan, pääsingikkaan, sikikkami, sikinjallur, kakkinjallur. Så mistede han bevidstheden. Og da han så langt om længe kom til bevidstheden, så havde han det så dårligt at lå på briksen. Og kvinden var væk. Da jeg boede hos mine bedsteforældre i Lichtenau et andet sted, de måtte slet ikke høre, de hørte ikke engang selv disse historier. Kun når jeg fik lov til at gå med mine skolekammerater op på fjellet og plukke bær, det skete dog. Så lavede alle vores poser og skåle til side, og begyndte at fortælle hinanden, at de andre fortalte som hvad de havde hørt om fjeldgængere og sådan noget. Så var tiden inde, vi snart skulle hjem. Og så skyndte de sig at hjælpe mig med at plukke bær. Og så jeg kunne komme hjem med noget bær, at mine bedsteforældre ikke skulle tro, at vi bare havde siddet og fortalt historier. Og jeg havde ikke set mine forældre i 5 år. Man rejste ikke hjem på besøg, som man gør det i dag. I 5 år blev jeg hernede, og så kom jeg op med skibet Disco. Samme lejlighed, altså ved samme skib, der var billedbladet med. Nå, det er nu altså mig. Og der var jeg netop blevet færdig. Jeg boede på forskoleseminariet og har gået på gymnastikhøjskolen Niels Bux i Aalborg. Der traf jeg min mand, som var på vej til Julianehåb, hvor han skal grave Nordborg-ruiner sammen med en anden arkeolog, Rasmussen. Der var en del arkeologer, der var med ombord. Der blev talt om, at de kunne godt trænge til at bevæge sig. Så blev det foreslået, at jeg kan jo lade dem gøre gymnastik. Og det gjorde jeg så. Jeg ser meget skrab ud. Og det var en meget festlig rejse. Den mand der, det blev min mand. Så min mand og Rasmussen, Lærfer og Rasmussen, de stod så af i Julianehåb sammen med mig, for jeg skulle jo ned og besøge min mor. Mens jeg var i Danmark, der døde min far. Og så planlagde vi bryllup det følgende år. Og så brød krigen ud. Vi kunne ikke se hinanden næsten 6 år.
Så lige efter krigen, der kom så et telegram, at han stadig levede og ventede. Og det gjorde jeg så også. Og så kom han op med første skib. Igen med disco. Og vi blev gift forholdsvis kort tid efter. Vi bosatte os her i Søborg. 46. Og her bor jeg nu. Det er lang tid. Og her fik vi så også børnene. Iala, iala kumashi wa kashi, iala kumashi, kashi kumashi wa kashi. Iala, iala angayoshu wa shia, iala angayoshu wa shia, angayoshu wa shia. Iala, iala minapitungani, iala minapitungani. Pidetäsemme ennastaisi siitä, että pitää juttaa punge singanna kannenge nidikki jatki tässä. Jeg rejste alene, og det hele foregik på grønlandsk. Og der opsøgte jeg gamle mennesker og lod dem fortælle. Men de kunne ikke lade være med at fortælle først om deres barndom og rejser og hvad de havde fanget som 14-årige og sådan noget. Men jeg var mere, ja i hvert fald lige så interesseret måske mere at høre om fjeldgængere, Rivitut, uhyggelige oplevelser. Det har der været i det hele taget, de oplevede meget en uhygge, gamle grønlænderne. Det var jo hverken radio, selvfølgelig slet ikke fjernsyn, og ingen telefon, så de var meget lukkede. Alle mine meddelere er døde. Der er ikke en, der lever. For de var jo, de var gamle, når de var 60. Og hvis de er 70 år, så var de meget gamle. Så det var meget godt, at jeg fik lavet dem. Og de har virkelig også været meget åbne og glade for at fortælle mig. Det ser jeg tak for. Efter jeg havde indsamlet der i 60'erne, der har jeg naturligvis også oversat nogle af historierne til dansk og læst dem op. For eksempel har jeg lavet mange radioudsendelser, som grønlænderne har været meget glade for. Det er lektor Birgitte Sonne, som nærmest tvang mig til at... Hun sagde, at du må begynde virkelig at gøre noget, for at det ikke skal gå i glemmebogen. Og derefter samråd med Eskimos Institut og jeg, der skulle jeg først skrive dialekt. Jeg skriver så dialekt. Kæmpe arbejde. Men det var ikke mindre arbejde at skrive det om til rigsgrønlandsk. Det er også stort. Og det er også klart. Mit hjem, det er Danmark. Men jeg føler større tilknytning til Grønland. Det er ikke sådan, jeg går til daglig og tænker på, at
på, at jeg savner Grønland, men alligevel. Også fordi folk, hvis de taler med mig, så er det oftest om Grønland, ikke? Det der boede dernede ved Kaffervillen, det bliver nævnt som Kravakker. De bliver kaldt Kravak. Og deres dialekt er aldrig blevet nedskrevet. Nu forsøger jeg. Må du vise sådan noget? Hvordan er kursing i kursing? Det udtales alligevel meget forskelligt, jo. Ja, det er det. Ja. Og jeg har hørt, at nogen taler om det lyder som Upernavi. Det gør det ikke. Nej, det gør det ikke. Nej. Men der er visse ting, der er det samme som, for eksempel, vi bruger. Dernede brugte vi ikke je på grønlandsk. Ja. Men i stedet for så sagde ing. Ja. Ligesom Upernavi-distriktet, ja. Det er jo meget besynderligt. Kravak-dialekten, den er nok også blive påvirket af alle de her syrisk-grønlændere, der kom til Kanten. Og måske også alle dem, der kom til nordpå i Diskobugten, og så min ven tilbage til Kaffervildkanten. I Juliane tales for Ayeshua, er jeg tante. Hun var ikke gift, men hun levede af at passe børn, og alle elskede hende. Næsten alle hendes fortællinger, det starter altid med, min moster fortalte. Hun var hernede igen og fejrede sin 90-års fødselsdag. Der var jeg inviteret. Og der havde jeg den her bog med, Sange fra Sydgrønland. Og der var mange af hendes sange trykt i den. Ja, der er altså noget, du må lige hjælpe mig med, Simon. Jeg ved ikke, jeg er ikke sikker på, om jeg har gemt den. Det, der skete før, at du kom til at gemme dit andet navn, du troede det. Der er simpelthen en her, der hedder 1304. Det er et ret spøjst navn. Kan du se det? Ja. Du kan være, at vi skal prøve at åbne den, og så se, om det kunne være den, du savner. Men altså, det der, det er dialekt. Og den har jeg, for jeg skrev det nemlig det hele om. Fordi jeg kunne ikke blive ved med at lede efter det. Men andre store fortællere, der er for eksempel Peter Isaksen. Han har givet mig en masse gode ting. Kan du nå så sidst, at du kunne tage
taqissarsorsuartaqamikki qitarnimit neqisinniassammassi. Det var ham der fortalte om havets mors tilblivelse. At der levede engang en lille forældreløs pige. Hun græd hele tiden. Hun var i pleje hos forskellige familier. Men der var ingen, der kunne holde hendes gråd ud. Og så havde man endda en konebådstur. Der var den lille pige med. Og hun græd som sædvanlig. Så smed man hende over bord. Stadig grædende greb hun relingene af konebåden. Og der blev hun hængende. Og så tog man en økse og huggede hendes fingre over. Så faldt hun endelig og kom ned på havbunden. Det er Mina, i hvert fald det sagde Peter Isaksen. Det er hende, der senere hen blev til havets mor. Nogen kalder hende også havkvinden. Når jeg har beskæftet mig meget med havets mor, så er jeg tilbøjelig at tro, at det har været hedningens gud. For hun bestemte faktisk, hvor meget fangerne måtte fange. Og hvis de fanger for meget og misbrugte fangsten, så sørgede hun for, at alt farvand var frosset til isen. Det mærkelige er, dernede i Sydgrønland, der var det der begreb, en kvindelig revidut, forandrer sig ganske, når det først er blevet en revidut. Den ene en side af kroppen bliver til en landbjørn, mens den anden forblev som menneske. Det er egentlig meget besynderligt. Hvor tror du det? Det har sin oprindelse. Det med figurer er delt på langs i to forskellige væsener. Det kender man vist også egentlig fra længere nordpå i Vestgrønland, men man bruger ikke betegnelsen landbjørn. Altså. Men jeg kender det fra indianske historier, især fra Canada, hvor landbjørnen sjovt nok er underverdens figur. Og hvordan det så er kommet til Sydgrønland, det jeg nærmest kan forestille mig, at det er måske kommet med Dorset-kulturen, måske gennem Østgrønland. Og egentlig tror jeg, at den slags indianske forestillinger, som vi hverken finder i hos Inuit Alaska i Canada, det må næsten være ældre end Thule-kulturen. Men når de er så tykke, som vi ser her, det betyder, at jeg skriver først dialekt, og derefter rigsgrønlandsk. Og det er jo faktisk et stort arbejde. Og nu er jeg begyndt at skrive på dansk. Så jeg fortæller, eller jeg omskriver, for jeg kan ikke sige oversætte. Man kan ikke oversætte, men man må omskrive uden at få lavet ideen. Og jeg omskriver kun fortællinger og uhyggelige oplevelser. Fjeldgængere, så skulle det gerne blive til en bog. Og jeg vil jo gerne være færdig
endnu mens jeg lever. Der er et billede, som jeg holder med af, til ganske kort tekst. Sin lille dur dunger løber. Han har ingen forældre, nej, men bliver opdraget hos sin onkel, som han var meget bange for. Og så har jeg der, det jeg har forkortet ud, har, ja, jeg, har jeg samlet her. For eksempel, der, du kan se det første. Hendes barnbarn lever endnu. Hendes tidligere, ja, svigerinde, ja, er gift med Uzi Akarak, ja, som lever endnu. Barnebarnets datter, Sofie, er gift med Nelses søn osv. Det er jo noget, man fortæller i Sydgrønland, ja, ja, til bopladsen. For ja, de kender, ja, de personer. De kender de jo, men de når det skal fortælles i Danmark eller i Nuuk, ja, så stryger man sådan noget. Nå, det gør man. Og på samme, ja, ja, det kan man tænke og på samme måde er der det, at hun har en søster, der hedder Kaluli. Ja. Men hun bliver også, hun hedder også Alina Dar, det der, som... Og søsteren kalder hende Kalulit. Og det synes jeg er en ekstra fortælling, som vi ikke behøver have med, når vi fortæller det almindelige, for den forsinker den bare. Ja, så ja, den har jeg ligesom i en note, den har jeg trukket ud, men ja, alt det, jeg har trukket ud, det er samlet, så det ikke er forsvundet. Maliar Vebæk, jeg vil på landsstyrets vegne overrække dig årets kulturpris, fordi du i mange år af egen vilje og med store evner har arbejdet utrætteligt. På landsstyrets vegne vil jeg gerne ønske dig rigtig hjerteligt tillykke. Some